Hej, her er Ronny P. fra ProShop med endnu en unboxing til jer på video. Det jeg skal kigge på i dag, det er Asus iPad Transformer, hedder den, som jeg næsten lige havde glemt. Det er en tablet PC, baseret på Android 3.0 Honeycomb. Her er pakken. Lad os komme ind til at se, hvad der er inde i. Her har vi den så, iPad Transformer. Lad os prøve at se, hvad der er inde i kassen. Og som vi tit har set ved smartphones og tablets, så er det første, der møder os her, det er selve iPad'en. Og får vi ud af kassen sådan der. Så lægger vi lige den til side, og så kigger vi lige på, hvad ellers der er i kassen først. Det første, der møder os, det er en lille pakke med software-manualer og en manual til selve hardwaren. Og det er ikke nødvendigt at læse det her. Jeg vil sige, det meste med sådan en tablet her, det forklarer sig selv. Der kan være nogle ting med softwaren, som man har lyst til at sætte sig ind i, og det kan man gøre, men det er altså ikke, det er ikke tvingende nødvendigt, at du gør det, før du går i gang med at kigge på den. Så har vi et ladekabel, USB i den ene ende, og et specielt Asus stik i den anden ende. Det minder lidt om Apples stik til deres enheder, men det er altså ikke det samme. Så har vi en lader, og med et dansk stik selvfølgelig. Sådan ser den ud. Dejligt kompakt og elegant. Ikke helt ulig en Apple lader, som følger med til en iPad eller en iPhone. Skal vi lige se. Det var det, der var i kassen. Meget enkelt, ikke en masse fyld og ikke så mange manualer, som man ellers ser tit. Så har vi selve enheden her. Det er en modellen her hedder TF101, og det gør den, fordi det er en 10,1 tommer. Den har en IPS-skærm, som har en betragtningsvinkel på tæt på 180 grader, 178 grader helt præcist. Og det gør altså, at den er væsentligt bedre end de almindelige skærme, som man ser i stationære PC'er for eksempel. Her foran har den et webcam øverst, og udover det sorte kant og Asus logo, så er det det eneste, der er at se foran. Nedenunder har vi to huller, som jeg vender tilbage til lige om lidt. Der er ikke noget stik i. Og så i midten har vi stikket, som passer i laderen fra før. Laderen, som selvfølgelig samtidig er forbindelse til en PC, hvis man skulle få lyst til det. I højre side har vi en SD-kortlæser, og det er et micro SD, som skal sidde der. Så har vi en HDMI-udgang, som der følger ikke noget kabel med til, men det kan man købe ved siden af, sådan er nu kan I se det lidt bedre. Så har vi en udgang til et headset der, hvis man sidder og ser film eller hører musik eller et eller andet i bussen eller toget eller et eller andet sted, hvor ikke alle behøver at høre lyden fra det, man laver. Øverst har vi ingenting. I højre side har vi en on-off eller sleep-knap, som sætter, hvis den er slukket, tænder den for enheden, og hvis enheden er tændt, så sætter den i sleep mode, altså slukker for skærmen. Og så har vi en knap, der skruer op og ned for lydstyrken. Sådan er det. Bagpå har vi en overflade, det er plastik, men den er lavet i sådan noget diamond-agtigt mønster. Det er faktisk rigtig lækkert at røre ved, og det giver et godt greb på den. Så har vi et krom Asus logo og et kamera bag på os. Sådan er det. Selve enheden her vejer 680 gram. Det gør den så blandt andet på grund af et batteri, som kan holde strøm i op til 9,5 timer. Og når vi kommer til batterilevetiden, så er der en anden ting, som også lige skal nævnes. Det er nemlig sådan, at på forsiden af kassen her, der ser vi aftegningen hernede af et tastatur. Det er der nemlig en helt speciel årsag til. Det er sådan, at der findes et tastatur.
Det er ikke kommet på markedet endnu, så jeg har desværre ikke hos mig her. Men så snart det kommer, så laver jeg selvfølgelig en video med det. Som gør, at du kan sætte den her i et tastatur, så det bliver en bærbar PC. Du kan så lukke den sammen, og så får du en helt lille mini bærbar PC med Android 3.0 Honeycomb. Det den så også gør, den her underenhed, som så kommer lidt senere, det er, at den giver op til 16 timers batterilevetid i alt. Det vil altså så også sige, at hvis du er ved at løbe tør for strøm på din tablet, kan du sætte den i den anden enhed og få ekstra batterilevetid. Det er rigtig smart. Som sagt, så leveres den her iPad Transformer med Android Honeycomb 3.0. Og der har Asus så valgt at lægge noget af deres egen software på. Brugerfladen er den samme, som man kender fra de andre tablets, som kører Honeycomb. Så der er altså ikke noget nyt på den led. Vi kan lige starte med at vælge dansk. Sådan her, skal jeg finde en god vinkel. Og hvis vi lige springer over alle de her spændende ting, som man kan taste ind for at få sin tablet sat op, så kan vi måske komme til startskærmen. Det gør vi der, og det er jo den velkendte startskærm fra Android 3.0 Honeycomb. Så ikke så meget at komme efter der. Som vi kan se her på, er skærmen utrolig klar, og som vi kan se, hvis vi drejer den her hen, så skal vi prøve at gøre det uden at få mig for meget med i billedet. Så har vi altså en rigtig bred betragtningsvinkel på den her. Det betyder, at du kan sidde flere omkring den og kigge på billedet. Du kan sidde og vise billeder frem for dine kammerater eller for din familie. Og det betyder selvfølgelig også, at du kan sidde og, hvis du skal køre en tur sammen med børnene, så kan du sætte en tegnefilm på den her og kaste den op på bagsædet. Og så forhåbentlig få lidt ro på den regning. Sådan der. Der er nogle, Asus har lagt nogle programmer på, sådan for at hjælpe oplevelsen lidt. Dem kan I læse mere om inde på Asus hjemmeside, som vi også linker til inden for vores hjemmeside, som vi linker til her under den her video. Så det var stort set lige hvad der var at vise frem. Det er jo sådan, at den her iPad Transformer ikke i første omgang leveres som 3G. Der er mulighed for, at det kommer senere, hvem ved. Den her model, jeg har her, er med 32 GB hukommelse, og den fås også i en udgave med 16 GB. Ellers så har den jo selvfølgelig G-sensor, og der har kompas, GPS og alle de andre ting, som man normalt ser i en tablet. Så her var den. Det var så, hvad jeg lige havde at fortælle om Asus iPad Transformer. Følg linket og klik ind på vores hjemmeside, hvor du kan læse meget mere om den her, de forskellige udgaver, den fås i, og ikke mindst, hvad de koster. Vi har selvfølgelig altid en god pris på dem klar til dig. Tak fordi du kiggede med den her gang. Hej.